husleje under bordet og et dårligt indeklima frem for en lejlighed på første sal. Det er hverdag for flere studerende i Odense, der har slået sig ned i ulovlige kældre. Og det giver flere penge til mad, studiebøger og fester. Nu skal I møde en af dem, der bor på 30 kvadratmeter under jorden. I Odense C bor 22-årige Louise Eriksen i en ulovlig kælderlejlighed. Som studerende blev hun fristet af en billig husleje. Jamen, prisen var jo en stor del af det. Kun 2.500 kroner om måneden gør godt, fordi jeg har mit eget køkken, og jeg har mit eget bad, og værelset, det er sådan, det har en okay størrelse. Men Louise er ikke den eneste, der betaler sort husleje og bor i lavt terræn. På 6 dage fandt TV2 Fyn frem til 9 studerende i Odense, der alle har lejet sig ind i en kælder, der ikke er registreret til beboelse af kommunen. Til sammenligning har byggesagen i Odense Kommune i alt bogført 20 ulovligheder i 2012. Vores tal er kun for studerende og kælderlejligheder. Studenterformanden for Syddanske Studerende tager situationen alvorligt. Hvor stort et problem er det, at vi på så kort tid har fundet så mange studerende, der bor i ulovlige kælderlejligheder? Det vil jeg sige hver eneste gang, at der er en episode, hvor at man finder studerende, som lever under kritiske forhold, så er det et problem. Og jeg vil også sige, at det er jo meget, meget voldsomt, hvis I på så kort tid kan finde så mange eksempler, som næsten er flere end det Odense Kommune kan finde på et helt år, så er det rigtig, rigtig problem. For i en kælder fuld af fugt, det er allerdybest nede, er der sjældent sundt at leve. TV2 Fyn inviterede en byggesagkyndig indenfor i Louises kælder, mens hun havde næsen i eksamensbøgerne. Når jeg kommer ind ned i den her kælder, er det første, jeg kan lugte, det er, at han lugter muggent. Ja, lugt er mug, forårsaget af fugt. Og det er fugt, det påviser, ikke? Jamen det første, man oplever, når man kommer ned i den her kælderlejlighed, det er, at luften den er tyk af fugt. Og det kan man mærke ved, at du kan mærke, at man på indeklimaet i det, du kommer ned, har fugt og har formentlig også skimmel. Hurtigt fandt eksperten Louise skjulte samlever. I hjørnerne herinde er der skimmel og mug. Hvis skimmelsvampen er synlig, Ja, så kom der. Her. Skal du have en guf? vil den ifølge øre-, næse- og halslæge Mette Teilgaard Christensen afgive proteinstoffer, som vil fræse rundt i luften. For de studerende er fugten og skimlen et sundhedsfarligt fluepapir, der tiltrækker flere konsekvenser. En person, der bor længe i en lejlighed med fugt og skimmelsvamp, vil helt klart være udsat for at få nogle allergisymptomer, nogle gener. Såsom øjnene, det klør, det sviger fra næsen. Næsen kan være tæt, der kan være problemer med at få luft, der kan udvikles polypper efterhånden. Men det kan også være et problem med luftvejene, så man sådan kan få hoste og måske være uheldig at udvikle noget astma. Under betonen giver man så også langt alvorligere problemer. Der er eksponeret risiko for radonoptrængning, som er et stort problem i forhold til beboelse generelt i Danmark. Og der er det påvist, at der er 300-400, der dør af kræft med radon-relaterede problemer. Det er faktisk højere end de antal, der dør i trafikken om året. Radon påvirker kroppen på den måde, at man indånder det, og det kan over. Og hvis der er en høj koncentration i lang tid, medfører lungeproblemer, lungecancer i værste fald. Chef for byggesagen Mette Bæk Nielsen havde lovet os et interview. Alligevel kunne de ikke finde tid til os. Vi vil gerne have spurgt dem om, hvorfor de ikke fører kontrol med studerende, der bor i ulovlige kælderlejligheder. Tilbage på SDU håber studenterformanden, at forholdene kommer under politisk lup. Når I kan finde så mange på kort tid, så synes jeg, at man skal tage det helt op på højeste sted og snakke med de ansvarlige politikere og få dem til at finde ud af, hvad er det, vi skal gøre for, at det her ikke sker igen. Om vi skal have mere kontrol, eller hvad skal der ske? Byrådsmedlem og en del af By- og Kulturudvalget, Per Berger Rasmussen, ser seriøst på sagen. Og det bryder mig selvfølgelig ikke om at høre under nogle omstændigheder. Og det undrer mig faktisk, at I sådan relativt hurtigt kan finde, der direkte bor i kælderlejligheder. Det er bare en af de ting, jeg forventede, at vi bare sådan nogenlunde kommer over i Odense. Lokalpolitikeren med 34 års erfaring er klar til at handle. Og vil du tage det med i udvalget så? Det vil jeg godt. Jeg vil godt tage det med ned i udvalget, således at vi får en drøftelse omkring. For det kan godt være, at vi efter en årrække, og vi synes, det ikke har været et problem, at man nu er nået til, at man er nødt til at stramme op på det, således at man
få kigget forskellige usunde boligformer efter i krogen. Dagen derpå, tid til efterretning i nummer 14. Hvem er ansvarlig for, at du bor sådan et ulovligt sted? Ja, det er jeg jo selv. Altså, for jeg har jo selv valgt at bo, hvor jeg gør, og jeg har selv valgt at bo ulovligt. Så der er vist ikke andre at give skyld end mig selv. Og efter dom fra byggesagkyndig og læge vil Louise nu måske op i sundere luftlag. Det er klart, at det ændrer lidt på min boligsituation, men jeg måske nok vil se, om jeg kan finde noget andet, hvis lejligheden byder sig. I Odense Kommunes budget 2013 regner man med, at der de næste 7 år kommer 10.000 flere studerende til byen. Derfor mener de studerendes talerør, Peter Lykkegaard Hansen, at det er vigtigt med nye studieboliger. Udfordringen bliver at gøre dem billige, så de studerende ikke bosætter sig ulovligt.